Det at virke afskrækkende på andre somaliske pirater, det vurderer en herboende formand for en somalisk hjælpeorganisation. Det vil måske ikke afskrække dem, men de vil måske afskrække dem lidt stykke tid, ikke også? Men de vil komme alligevel til at lave de samme ting. Fordi når der ikke er myndigheder, der kan stoppe dem, og der er en stor fristelse, hvis de kan tjene flere millioner, og det er også nogle unge mennesker, som er håbløse, og ikke har noget penge, og ikke har noget liv, ikke har noget arbejde, og arbejdsløsheden er cirka 100%, så vil det ikke skræmme dem. Men tværtimod, de vil komme igen, de vil gøre, hvad de kan, de tager chancen, det er en stor risiko, men det er en risiko, de løber, og er meget villige til at gøre det. Hvem er det, der typisk bliver pirat? Det er en ganske almindelig ung mand, som ikke har arbejde, som ikke har uddannelse, som ikke har håb i livet. De laver sådan en små gummibåd. De er stærkt bevæbnet, meget organiseret, og så går det ombord i havet. Og de går det specielt efter marts måned, fordi de er meget stille. Der er ikke så meget bølger i haven. Så de går og angriber forskellige skib, handelsskib og alt muligt skib. Ikke? Og når de fanger den, så er det en opfordring til de andre unge at gøre det samme ting. Og så går det igen, og så går det igen, og så sker det igen, og så sker det flere gange. Og hvis internationalt... Ja, jeg vil bare sige, du har selv været i den her by Ale, som altså er piraternes højborg, og den ligger i Puntland, som vi netop så et kort af. Og det er altså piraternes højborg. Hvordan ser der ud i den by? Det er en meget, meget lille by. Altså, folk er meget fredelige. Og det er jo, det her pirater, det er ikke kun fra Ale. Der er mange af dem, der kommer fra andre byer. Men de tilstrømmer sig til Ale, fordi de står stærkt dernede, og de er meget organiseret. Så det er ikke noget problem med selve byen, men det er folk, der kommer til i byen. Og de kommer alle mulige andre steder, som er der, og organiserer i Ale. Hvordan bliver de her byer så præg af pirateri? Problemet er jo, når de får penge, så de deler penge til højre og til venstre, så kommer der også mange folk, og de køber firehjulstrækker, og de køber hoteller, de køber huse. Og problemet eksploderer, fordi de vestlige verden, de giver penge til, løsninger til dem, som er ikke løsning for dem, som skaber mere pirateri og mere problematik for dem. Og regeringen i Puntland har flere gange sagt til verdenssamfundet, at vi vil helst have, at I hjælper os, så vi kan bekæmpe pirateri. Men de har ikke fået nogen respons fra dem. Hvordan er de her pirater, hvordan er de anset i de områder, de kommer fra, når de altså kommer hjem med de her kæmpe løsesummer? Altså, folk er meget opdelt i det her spørgsmål. Der er nogen, der synes, det er en fredsbekæmper, der er nogen, der synes, de hjælper dem, og der er nogen, der synes, det er forfærdeligt. Gerne skal de lave en speciel regering. Det er ikke så glad for dem, men det kan ikke gøre så meget for at stoppe den. Hvordan kan du i den organisation, du altså arbejder for, Puntland Aid Service, være med til at stoppe den her piratvirksomhed? Det vi gjorde, også som forening og den somaliske diaspora i Danmark, at vi har lavet nogle møder, hvor vi snakker med folk og fortæller forældrene, at de skal ikke opfordre deres barn, eller de skal stoppe dem på en eller anden måde. Og vi har lavet sådan nogle workshops, hvor vi fortæller folk om problematikken. Vi går ud og fortæller dem, at det er ikke så godt ting, de laver, men de er ikke så meget stor effektive, de hjælper ikke så meget. Vi har talt med regeringen i Puntland om det her problem. De har klar sagt til os, vi er enige, at der skal være militæroperation. Men det er jo ikke i Sydværnets militæroperation, det skal også være landoperation. For at stoppe det? Ja, og hvis de vestlige verden kommer til landet, så vil folk opfatte det som et kolonismagt. Derfor er de bedste muligheder at oprette en militær i Puntland og politiet og samarbejde med Coast Guard i Puntland for at bekæmpe det her problem. Man kan ikke udøve våben til dem, fordi der er embargo fra FN siden 1992. Men man kan stadigvæk udøve økonomiske midler, og man kan også lave træning, man kan også give dem kommunikationssatellit og sådan noget, så de kan bekæmpe dem.